Hallo Izzy. Kære som er noget rent solske ned fra fælden her, nær sagt. Ned fra Valmarena. Og jeg er her i Spanien for tiden for at lave en udrensning. Som jeg var sidste år, var jeg hernede for at lave en vandfaste. Så bliver det lidt i samme dur i år igen. Så jeg starter med at gå på en vindruefaste. Vindruefasten starter først nogle dage, så derfor så boldrer jeg mig lidt i diverse lækre frugter, der er hernede i PT. Og det er næsten øko det hele. Og prøv at tjekke de her mangoer her. Og hertil har jeg fået nogle virkelig, virkelig lækre økologiske røde vindruer med sten, vel at mærke. Der ikke er så meget af det steril frugt. Men i hvert fald, ideen er at gå på en vindruefaste nu her først. Det bliver nok en uges tid med vindrue og noget juice, noget friskpresset juice. Hvorefter jeg så går på en vandfaste, det vil sige, at jeg kun drikker vand i, det ved jeg ikke, jeg tror det bliver 7-10 dage. Jeg skal til noget tandlæge og have noget kviksølv pillet ud af tænderne på mandag, på fredag, så derefter går jeg på vand. Så går jeg som sagt på vand i en uge til 10 dage, og så tænker jeg at gå på vindruer igen i stedet mellem 5 og 10 dage bagefter. Så det siger, at de næste 3 uger, at jeg ikke kommer til at spise andet end vindruer og drikke vand, måske lidt juice. Så er det ved at være aften på dag nummer 3 af min vindruefaste, og jeg er lige kommet hjem fra ud og svømme i havet, og jeg synes, det går rigtig godt. Altså jeg kan ikke mærke, selvfølgelig er der nogle enkelte ting, nogle slags cravings, men jeg tror, at man først har taget en vandfaste, så gør frugtfaste noget lettere. Og i dag har der også været noget konfliktdannelse i mit hoved. Jeg har tænkt, at hvis nu det er det ene, og hvis vedkommende ikke siger tilbage, så skulle det ikke undre mig, at blablabla, sådan noget, hvor jeg så også det hele taget er blevet bedre til, fordi før tiden sagde jeg til mig selv, ej, hold op kæreste, du skal ikke sidde og tænke på sådan nogle ting der nu, ikke? Og det var fjollet og sådan noget der. Så er jeg i højere grad blevet bedre til bare at jagtage, hvad det er, jeg tænker. Og se det udefra, og bare, jamen, bare lade mine tanker strømme derudad. Og de her vindruer er bare the bomb. Men, jeg har slet ikke noget. Jeg har haft en lille smule diarré. Og det skyldes, siger man, at fordi vindruer er virkelig en meget udrensende frugt. Og den er rigtig god til at komme ud med alle de, hvad siger man på dansk, deposits, alle de depoter af uorganiske mineraler, der er forskellige steder i kroppen, især i leden og sådan nogle ting. Derfor er det også en god ting, hvis man har gigt, at tage på en vindruefaste. Men ellers så kører det bare derudad. Som sagt, jeg vindruer indtil på mandag, hvor jeg måske mandag med, hvor jeg skal have taget nogle af de her kviksølvsfyldninger ud af mine tænder. Og derefter går jeg så på vand. Og så noget vindruer bagefter igen. Så det bliver nok alt i alt 3 uger eller sådan noget der uden normal. Eller uden normal mad, uden det, hvad jeg plejer at spise. Men som sagt, det er ikke rigtig nogen cravings. Altså, selvfølgelig er der altid de her ting, der er et eller andet stimulerende. Så kan man tænke, åh, det kunne man godt have, men altså, jeg er ret motiveret, og jeg er ret opsat på det her. Så det er virkelig særlig udfordrende, synes jeg ikke. Så jeg nyder det. Lækkert hernede. Og de folk, som jeg bor hos hernede, de lige tager hjem til Danmark for en uges tid. Så jeg er alene hernede, og det er jo en fantastisk lejlighed til at finde et ro ind i sig selv, og hvilket jeg mener er en meget essentiel del af udrensningen. Jeg vil bare lige kort sige, at jeg synes, jeg har det totalt blært. Totalt tosset, altså jeg går rundt og danser hele tiden, jeg råber og skriger, nu er jeg også alene, så det hjælper lidt på det. Hver gang jeg kommer forbi et spejl, så bliver jeg lavet nogle sjove ansigter. Jeg kan så meget anbefale alle folk at leve noget lettere. Det kan være hårdt, også med det, jeg har haft nogle udfordringer, og der er andre gange kommet. Jeg har ikke haft den tungere mad til at holde nogle ting nede, så der kom nogle ting op, som jeg måske i første omgang ikke var så glad for, nogle konflikter og sådan noget der, ikke? Men jeg tillader alt at komme op, og når det er ude, så føler jeg mig det lettere.
Nå, men jeg vil lige gøre lidt der reklame for det her vindruefasten og for vindruen i det hele taget. Og vindruen er jo egentlig mest, i mine øjne, egentlig mest fantastiske frugt, vi overhovedet kan indtage. Og især at faste på, da det er en meget, meget magnetisk frugt og har rigtig meget energi, hvilket gør, at den er rigtig god at faste på, da man får sindssygt meget energi. Og man kan sige, det er altså en af de frugter, når vi nedbryder den, der er færre komplikationer med. Og det vil sige, den har en meget harmonisk effekt på vores krop. Og den modvirker rigtig meget syre i vores krop, som er godt for vores nyre og som er godt for vores lymfesystem. Og det er noget af det bedste, vi overhovedet kan gøre for udrensningen af vores system og for afgiftningen af hele vores system. Den har vist sig at være god for, jeg mener, det er både øjne og tænder og især for vores blodkar. Og fordi den er god for vores blodkar, så er den god for vores hjerte og har vist sig at være god for vores hjerne også. Men den er rigtig god for vores lymfesystem og har vist sig at være rigtig god til at rydde op i vores tarme og sådan nogle ting. Og der er der rigtig mange af os, der er rigtig meget lort, rigtig mange toksiske ting liggende. Og en vindruefaste kan virkelig, virkelig være til stor hjælp for meget af det, vi kalder sygdom. Og jeg tror, mange af de sygdomme, vi har, kan netop afhjælpes ved at gå på en vindruefaste. Den er sgu til at modvirke aldring, da den indeholder en lang række antioxidanter, nogle af de her polyfenoler, hvad hedder de på dansk, og masser af C-vitamin. Den indeholder også ting som kalium og jern og andre vigtige byggesten i vores organisme. Dertil handler vi så at være god til at nedbryde nogle af de her uorganiske mineraler, vi kan have siddet i ledene, og derfor også være en god kur mod ting som gigt. Så den har en lang række af effekter, som også gør, at den har den status, som den har haft op igennem historien. Man ser jo de her romerske kejser, hvad vi har, ligger og spiser vindruer fra morgen til aften og sådan noget der, fordi vindruer, altså. Og især de mørke er dem jo mørkere, og det spæder, og som sagt gerne, eller helst, med sten, da det som sagt er det mest naturlige valg, der er hele årsagen med, at planten producerer selve druen, er som sagt, den skal bære sten eller bære frø til at videregive, kan man sige, til at skabe nye vindrueplanter. som sagt, jeg tror, at vindruen er en af de mest udrensende og en af de mest helbredsfremmende frugter, vi har, og noget af det mest belejlige og det mest udrensende form for faster, bortset fra en vandfaste, vi kan foretage. Måske en citron er også deroppe af, den har også en meget, meget basisk effekt på vores organisme, men det er måske ikke helt så simpelt at foretage sig en citronfast, som det er med en vindruefast. Så er vi nået på til aften på dag nummer 4, og jeg synes, det går rigtig fedt. Jeg har masser af energi, og føler mig lidt let, og det er også fint. Jeg kan godt se, for nogle folk, hvis man er vant til at leve af en tung kost, så kan man godt savne nogle ting, og som sagt, jeg har også haft det i dag igen, hvor der var nogle gange, hvor jeg havde nogle cravings, men jeg ved, hver gang jeg har cravings, så er det fordi, jeg detoxer. Så det er rigtig fint. Jeg havde også en kort periode, hvor jeg følte sådan lidt detox-agtig. Ikke hen i forkølelse eller influenza-agtig, men lige den der, sådan, man tænker, sådan lidt udrensning, som folk, der har taget en vandfaste eller sådan noget der, hvor de kender, og det var jeg faktisk rigtig glad for. Det er så forsvundet igen. Men ellers så var jeg lige i en helsekostbutik for at købe nogle flere vindruer, og jeg er lidt tør. Det vil sige, at jeg har så brugt 10 kilo på 4,5 dage. Ja. Så det er rigtig fint, og jeg havde i dag, i det hele taget, alle dagen, jeg er meget aktiv, ud at svømme, ud at løbe, og fordi jeg gerne lige vil være aktiv, inden jeg skal slappe af på min vandfaste. Så lige nu er det bare pisse lækkert. Og jeg ser også frem til vandfasten et andet sted, men jeg ved godt, det bliver væsentligt mere, der skal investeres væsentligt mere i en vandfaste end det her, fordi det her, det er egentlig bare slaraffen et andet sted. Jeg kunne få lov til at spise økologiske røde druer i et andet. I nu kører det bare pisse godt, og jeg glæder mig også lidt til vandfasten et eller andet sted. Den der, lidt ligesom folk har det lidt, når det er, at de godt kan lide den der smerte af, når de træner, fordi de ved, at de gør noget godt for dem selv. Sådan har jeg det også lidt med udrensning. Det kan godt være, det er hårdt, men
er sådan en god følelse at vide, at man gør sig selv noget godt op, fordi man ved, hvor godt guleroden smager, som man føler efter udbrændelsen. Så er vi nået til dag 5, og jeg var lige løbet tør for vindruer, så jeg lavede en bestilling i går aftes ved en forening af økologiske landmænd, hvor man så laver en bestilling, og så leverer de så til døren. Så han er lige kommet og har leveret 12 kilo økologiske røde vindruer med sten. Og så er jeg ikke kun på vindruer, jeg er også på grøn juice for en udrensende effekt. Så her har vi en masse koriander, som renser tungmetaller ud, noget selleri og så nogle appelsiner. Jeg var ude og købe nogle økologiske æbler i går og har stadig noget økologisk ingefær. Og dertil mangler så citroner, og dem har vi så her. Og som I kan se, så er mange af de her citroner stadig grønne, og de kan stadig godt spise. Det mest optimale er, hvis de får lov at modne helt på træet. Men jeg skal sige, mange af de økologiske, eller mange af de citroner, vi køber i Danmark, er heller ikke modne på træet. Og det er måske nogle folk har mærke til, at på det seneste er der utrolig mange grønne citroner i Danmark, bortset fra de ikke økologiske. Og det er fordi de ikke økologiske citroner, de må gerne udsættes for den her gas etylen, der modner frugten. Men det må de økologiske ikke, og det er derfor vi ser i Danmark, at alle de økologiske citroner er stadig grønne, hvorimod de ikke økologiske er gule. Men de er plukket temmelig sikkert på samme tidspunkt på træet. Så det vil sige, at de har ligesom fået den samme tids modning på træet. Så det er helt okay. Jeg tror helt sikkert, at det vil være mest optimalt, uden at vide det, kun at være på vindruer nu her. Det vil jeg også komme til at være efter min vandfest. Men grunden til, at jeg som sagt juicer nu, det er fordi jeg på mandag skal til noget tandlæge og have nogle kviksølvfyldninger, pille ud af tænderne. Og dertil skal jeg ind til noget chlorella, og i hele taget have nogle ting, der driver en masse tungmetal ud af kroppen. Og der er chlorella og koriander meget, meget effektivt, så derfor besluttede jeg mig for at tage nogle, drikke nogle grønne juicer også netop for at give kroppen en masse af de her gode madtyper, som kan hjælpe eller assistere kroppen med at få tungmetaller ud af kroppen, da kroppen derudover ved en normal kost har meget, meget svært ved at få tungmetaller ud af kroppen. Så det vil vi lige da gøre. Det bliver så dagens grønne juice. Vi har godt med æbler der. Vi har noget ingefær, selvfølgelig økologisk. En greb. Masser af koriander. Altså nok mere koriander end de fleste folk vi kunne drikke. Måske også mere egentlig, end hvad jeg selv synes smager helt optimalt godt, men koriander har som sagt en meget urensende effekt og er meget godt til at binde tungmetaller. Og så har vi selleri, noget agurk, noget citron og noget chlorella, det vil sige nogle alger. Jeg tror det er rigtig godt. Jo, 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 emana jo, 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 emana jo, jo. Nå, men jeg skal have lavet en juice og sunget lidt, så vi ses om lidt. Hui! Så jeg har så meget energi, jeg har så meget, jeg skal ud og svømme hjem lidt og ud og løbe, og jeg skal også lave en video. Og jeg synes bare, det kører rigtig godt. Jeg havde en nat, eller i går nat, der havde jeg ligesom på min vandfaste, hvor jeg drømmer det her med, at jeg kommer ved en fejl kommer til at bryde min faste, jeg ikke tænker over det. Og igen ved nogle mærkelige ting. Jeg drømte, at jeg begyndte at spise en masse mariekiks. Jeg ved ikke, hvor lang tid siden jeg spiste mariekiks. Og så med det, jeg så har kæften fyldt mariekiks og spist en halv pakke. Så nej, jeg var på en vindruefast. Jeg laver egentlig mariekiks for helvede. Og jeg vil ikke kalde det mareridt, men det er nok fordi, der er en eller anden frygt eller et eller andet i hovedet på en. Men det der, det må bare ikke ske.
Fordi nu er jeg ligesom meget opsat på, at det her skal ske, ikke?